Dengang var vi jo i den situation, at vi havde ikke en øre. Og det vil sige, at vi kunne ikke annoncere, ligesom andre kunne. Vi kunne ikke lave en hel masse farvestrålende ting. Så vi var nødt til at bruge pressen. Så det var egentlig at gøre en dyd ud af nødvendigheden. Ikke? Også, altså, vi havde bogstaveligt talt ingen penge. Altså, vi var så fattige, at Poul Nødgaard måtte stille sin egen kassekredit til rådighed, for at vi kunne købe frimærker til partiet. Så, og dem fik han så betalt tilbage. Jeg tror, det var 85.000, han var fremme med der. Så vi havde ingenting. Det vi gjorde, fordi alle har jo et udbud her, alle partier har udbud, det vi gjorde specielt i starten, det var også at finde nogle perioder, der var svage herinde, hvor vi vidste, at folk var væk. Der var vi her så. Satsede meget på nogle på enkelte medier, og indimellem annoncerede vi så, da vi så begyndte at få penge til og skabte annoncer, som gerne skulle være debatskabende. Nogen vil sige provokatoriske annoncer. Jeg synes, jeg lavede brug udtryk debatskabende, for det var tanken. Altså, hvis vi anså, vi kunne måske få råd til en halvsides annonce i Jyllandsposten dengang, og vi anså det som spildte annoncepenge, hvis der ikke kom debat om det. Hvis det ikke indledte en debat. Så vores tanke var, at vi ville skabe debatten. Vi ville skabe debat omkring vores udspil. Og det er, som vi måske lige talte om inden, altså det er meget afgørende her på Christiansborg, hvem det er, der sætter dagsordenen. Vi vil ikke finde os i det Berlingske Tidende, bare fordi de har haft et redaktionsmøde mandag kl. 11, at nu skal hele landet tale om et eller andet. Vi vil hellere, at det bliver os, så det er altså en daglig kamp herinde. Det er jo fiktion, Borgen og Jodas Krøniken. Og når man laver fiktion på baggrund af samtidshistorie, så er det meget farligt, synes jeg. Det er ligesom også Krøniken, som egentlig startede ved, eller sluttede ved Danmarks indtræden i EF, som jeg selv kan huske, ældre jeg trods alt ikke, at det kan jeg huske let. Så man laver, og med Borgen jo altså helt up to date. Det synes jeg altid forpligter utrolig meget for en kunstner. Og der kan de jo så selvfølgelig sige, jamen det er kunstnerisk frihed. Det vil jeg heller ikke tage fra dem. Jeg vil bare pege på de ting, hvor man laver stereotyper. Og det jeg gjorde i forbindelse med Borgen, det er jo en sådan, synes jeg selv, meget morsom kronik, jeg havde i Politikken. Lang tid før Borgen overhovedet kom, hvor jeg havde en lang kronik, og man sagde, sådan bliver den. Ja. Og der var den der med, og den der glade hippie der, og den journalist og sådan noget. Og på en eller anden måde kom det jo til at holde nogenlunde stik. Og vi var også selvfølgelig skildret som den der sådan lidt tykke jyde, det er måske mig selv, i den der film, ikke? Der så var Ole Testrup sådan lidt brovden og vulgær. Det er også stereotypen omkring os, jeg kender også andre typer inden for vores billede. Altså man skal bare være varsom med at lave fiktion på baggrund af noget, som alle ved og alle kender. Og det kunne jeg ikke lide. Jeg skrev også dengang, jeg kunne ikke forestille mig, det var ikke så meget Dansk Folkeparti, jeg tænkte på i det. Det var det også. Men altså, jeg kunne ikke forestille mig, det skrev jeg i min kronik der, at man ville have en rigtig vemmelig SF'er, der gik og slog sine børn og sådan noget, og prylede sine børnebørn og sådan det, eller var pædofil. Det kunne jeg ikke forestille sig. Men man kan jo sagtens forestille sig fra den anden side, og Danmarks Radio har haft en tendens til at skabe stereotyper. Så er det jægerkorpset, der sikkert er korrupt og går i seng med landedelen og sådan noget, som man havde i nogle af de andre serier. Sådan noget. Stereotyper synes jeg, man skal være umådelig varsom med. Selv Matador, som er jo en af mine yndlingsserier, jeg har set mange gange, ligesom vel de fleste danskere har. Ja. Men der forsøgte man også at skabe nogle billeder. Altså man forsøgte for eksempel at gøre de konservative til sådan halvåndssvage Oberst Hagel-typer alle sammen. Og Ove Sprogø, den flinke læge, som var modstandsmand og radikal. Lige så sjældent som vand i Sahara. Jo, bestemt. Altså det er også, at siger, Matador var jo utrolig mangfoldig i og nuanceret i skabelsen af karakterer. Men der var nogle ting, man ville forsøge at lade som om, at de radikale eksempelvis var modstandsfolk. Når vi alle sammen ved, at modstandsfolk, det var kommunisterne,
Og så var det de konservative. Og de andre var sådan den bløde mellemvare, der ikke skulle have noget klinket. Så jeg synes, jeg vil bare pege på, jeg vil ikke forhindre i, at det bliver lavet. Jeg kan godt lide den kunstneriske frihed. Men så har jeg altså også frihed til at pege på det. Og sige, prøv lige at være varsom. Hvad er det, der foregår her? Det er jo det der, jeg har set min rolle i den der historie. Jeg sad jo i Danmarks Radios bestyrelse i en lang periode, inden jeg kom i Folketinget. Og det var der, hvor jeg især var sådan var meget op på barrikaderne. Politik er i dag selvfølgelig Christiansborg i stor stil, men det er også alle mulige andre ting. En overgang bemærkede jeg, det er lang tid siden, at vi aldrig rigtig kom med i de der quiz-shows og sådan noget, og aha, og hvad de hedder. Alle de ting. Det var alle mulige andre politikere, vi kom aldrig med, og der fik jeg et indtryk af, at det var, fordi vi må ikke skille os som nogen, der også kunne være flinke og hyggelige. Det billede måtte man ikke have af os. Så begyndte vi så at komme med. Jeg ved så ikke, om det har hjulpet. Det tror jeg simpelthen ikke. Men i hvert fald, altså, det er jo en menneskeliggørelse, hvor man gerne vil skabe nogle billeder, som er det modsatte. Og derfor, jeg synes, jeg er meget optaget at gøre opmærksom på de der ting. Og så er der nogen, der bliver sure og siger, at jeg vil indføre censur. Og det vil jeg altså ikke. Men jeg synes, at lige så meget som Danmarks Radio har ret til at gøre det, de gør, så har jeg også ret til at påpege problemerne. Jeg nægter at tro på, at folk stemmer, siger, okay, hun er god til vild med dans, hende der, nu stemmer vi på Venstre. Det tror jeg ikke på. Men det kan måske have en betydning for hende selv, hvor en Venstre person, der alligevel vil stemme Venstre, siger, hun var ellers meget frisk hende der, hende stemmer jeg på. Altså, men jeg tror kun, det flytter noget inden for partierne. Lidt på samme måde som valgplakater, som vi hænger op. De flytter ikke en tøddel. Vi undersøgte det engang. Der var et folketingsvalg og et kommunalvalg samtidig i 2001, det ved ikke, om du kan huske, november. Og der var der en kommune ude i Vestjylland, der hed Blåvand, som nægtede at have valgplakater hængende. Det var simpelthen beslutningen for kommunalbestyret. Og det var interessant, for der kunne vi så se præcis, hvad flytter det så i forhold til de der omegnskommuner, der lå ved siden af. Og det flyttede ikke en tøddel. Altså Dansk Folkepartis procent var præcis den samme i Blåvand, som det var i nabokommunerne. Og Venstres var også med ganske få. Så det har ingen betydning. Altså det vil sige, når vi hænger valgplakater op for eksempel, så er det ikke for nødvendigvis at flytte stemmer over til Dansk Folkeparti, men det er, at en eller anden kan sige, nej, men hende der, hun ser sød ud, eller ham der, han ser frisk ud, og sådan det var der egentlig en, jamen han ser ud til at være en sympatisk ung mand, så flytter det inden for partierne. Så derfor er specielt dem, som ikke er særlig kendt, er jo vældig optaget af at bruge en masse energi på plakater, især hvis de kan få lavet lidt sjovt ud af det, eller noget, man lægger mærke til, og så videre, ikke også? Jeg tror, det har, altså det, hvor jeg specielt har glæde af lige at løbe Facebook igennem, det er, at det giver mig fornemmelse af, hvad der rører sig. Jeg er lige, så at sige, næsten lige startet på Facebook, fordi jeg har en blog på Jyllandsposten, og den skal gå gennem Facebook, ellers har jeg ikke været medlem før. Så jeg har ikke, jeg bilder mig ikke ind, at det har nogen særlig effekt i forhold til min markedsføring af mig. Folk, de ved godt nogenlunde, hvad jeg mener. Og indtil nu, det kan godt ske, det ændrer sig, der mener jeg, det har været lidt for overvurderet med de nye medier. Altså, tag Willy Søvndal, da han var på sit højeste. Han havde 17.000 venner. Og det var da, han var rigtig populær. Men det er ikke engang et mandat. Det er ikke engang et mandat i Folketinget. Det, altså, man er nødt til lige at sætte det i perspektiv. Obama havde 3 millioner venner på Facebook, men han fik altså 57 millioner stemmer. Og jeg tror, at de 3 millioner ville nok have stemt på ham alligevel. Det er bare mit gæt, ikke? Og med samme med Willy. Altså, hans 17.000 venner var spredt ud over hele Danmark. Og altså ikke engang i en storkreds nok til et mandat.
Nu ved jeg, har mange uvenner også på min, blandt min vennekreds. Jeg accepterer jo alle, da. Det skal jeg i Jyllandsposten, så hvad har jeg nu, 1600 eller sådan noget? Og jeg kender ikke nogen af dem. Ja, altså, min familie selvfølgelig, der er med, ikke? Så jeg kan ikke, jeg taler, jeg føler ikke, jeg taler til min, til min menighed, det, når jeg er på Facebook. Men jeg giver udtryk for nogle rappe holdninger, som så skaber en masse debat af og til, ikke? Men altså stadigvæk synes jeg, at de sociale medier er endnu for overvurderet. Og vi havde en vældig debat sidste gang i vores valg- og strategiudvalg op til sidste folketing, hvor meget man skulle satse på det. Og vi valgte ikke at gøre det. Vi valgte stadigvæk at holde os til de husstandsomdelte aviser. Vi lavede en husstandsomdelt avis selv, som kom i 2,5 millioner eksemplarer. Altså, vi valgte ikke at gøre det, men om det stadigvæk er sådan om 10 år, det ved jeg jo ikke. Altså, jeg ved ikke. Altså, men lige nu har det ikke en vild effekt. YouTube er måske noget andet. Altså, der har jeg, da vi lavede vores sang, den der, mit land, dit land, dit valg, og den der rockhistorie her fra min verden går. Den var jo altså, den blev jo eksponeret i en grad, som vi var helt overrasket selv. Altså i løbet af 3 uger var der 100.000 hits på det. Altså folk, der har hørt det hele. Ikke også? Og det er enormt meget efter danske forhold. Og så den blev spredt ud til alle, og også lige pludselig spillet i radioen rundt omkring lokale radioerne, fordi de havde hørt det på YouTube. Og det overraskede os, at det var så voldsomt. Så jeg vil sige, YouTube, der er en britisk politiker, der hedder Nigel Farage, som er medlem af det der, der hedder UK Independence Party. Han sidder i vores gruppe nede i Europaparlamentet, sådan nogle EU-modstandere. Han bruger virkelig det der medie, YouTube, fordi han er så god til at formulere sig, og han er været god til at lave nogle rappe små statements i 2-3 minutter, som folk elsker. Ja, men det må ikke være for langt. Det kan i valgkampene har vi haft, i øvrigt 2-3 valgkampe, har vi haft Pia på direkte hver dag på vores hjemmeside, så folk fik en lille message fra hende. Og det har ikke været vildt, hvad det har givet. Det har det ikke. Altså, men altså igen, det er ikke fordi jeg lyder gammeldags, men jeg tror altså, vi skal i hvert fald 10-15 år frem i tiden, før vi rigtig kan se, at det her det er noget, der giver kasse og pote. Ja, noget af det, som jeg synes, der var væsentligt for mig selv, og det er også selv med vores nye pressechef om Søren Søndergaard, at det har været en vældig styrke fra starten at vide på en eller anden måde, hvordan tænker pressen? Altså, det kan jeg jo ikke vide, vel? Men jeg, at kende pressens forretningsgange. Hvornår har de redaktionsmøde? Hvordan bliver en søndagsavis tilrettelagt? Hvornår skal den tilrettelægges? Hvornår skal vi sende noget for at få en altså, alle de ting. Og så også en sådan en, det ved jeg, at danske journalister er ubestikkelige. Og det er usædvanligt, tror jeg faktisk i verden, ikke? At man fedter ikke for dem, men man giver dem nyheder. Det er det, de vil have. Altså nyheden, det er det, de kan lide. Men altså at kende en avis og en radiostations rytme og værdsætte den, synes jeg har været meget, meget væsentligt for mig. Selvfølgelig, når jeg selv har været journalist, har jeg også en respekt for dem. Altså, de er ikke til for mig. Det er der mange politikere, der tror, at hvis ikke de skriver det, som er godt, så vil jeg ikke snakke med dem. Sådan noget har jeg aldrig forfaldet til. Altså, fordi det må de selv om, hvad de skriver. Jeg synes det har været en stor styrke for mig. Så har jeg følt det, mens jeg var pressechef, og også kunne fortælle de andre politikere. Prøv lige at høre. De er ikke ansat som din hjælper. Det er ikke nødvendigvis, at de vil citere alle de der ting, du gerne vil have citeret, og ikke citere dem, som du ikke vil have. Det bestemmer du ikke. Altså,
at forstå deres spil og også deres faglige stolthed, det synes jeg har været væsentligt for mig. Altså de første mange år brugte jeg jo meget tid på, vi fik jo masser af nye folketingsmedlemmer ret hurtigt, ikke? Altså efter jeg var, altså jeg kom jo til der i 96, ikke? Og pludselig væltede det ind med folketingsmedlemmer allerede i 98. Nogen som aldrig nogensinde har haft noget, og det var det vigtigt for mig at prøve at fortælle dem, hvordan er det, pressen fungerer. Lad være med at vende dem ryggen, lad være med at og du skal svare, når de ringer. Og hvis du ikke er der, så skal du ringe tilbage og sige, du har ringet. Altså, og det tror jeg, det kan du sikkert spørge rundt omkring på Christiansborg. Altså, vores folk, vi sætter en ære i at svare. Ja. Og det, jeg ved, som journalist, det er pisse irriterende, hvis der er nogen, der ikke svarer. Hvis man prøver at få fat på, hvis man ved, de skjuler sig, fordi de har en dårlig sag eller et eller andet. Der er ikke noget, der får en journalist til at blive mere hissig. Så hellere bare, og det synes jeg, det er noget, jeg har givet videre til dem. Ikke? Altså, jeg har oplevet før 2001, hvordan det var. Og så oplevede jeg fra 2001 og til nu, hvor den nye regering kom til. Altså, der behøver vi ikke ringe nogen op. De kom hele tiden. Og det er klart, jeg talte efter 2001, der talte jeg med Radikale Venstres daværende pressechef Lars Nielsen, vi var frokost sammen. Og der fortalte han om det der kulturschok, det pludselig var for dem, at nu stod pressen ikke dernede mere, efter deres gruppe, men de er jo slet ikke interesseret i, hvad de mente. Og sådan er vi jo kommet ind nu. Og derfor må vi bruge andre midler. Altså vi må så forsøge igen at vende tilbage til hvad skal vi sige, pionerårene, dengang vi må kæmpe for at komme på og gøre os interessante, ikke også? Du kan tro, at dengang i perioden der fra 2001, hvor vi havde magt i de 10 år, og hvor der kom nye politikere ind efter valget i 2001, der aldrig var vant til andet. Der brugte jeg meget tid på, når de begyndte at blive sådan arrogante, at sige, åh, de forbandede journalister, ringer hele tiden. Så sagde, det er en luksus, at de ringer til jer, ikke også? Tænk, hvis de aldrig ringede, og de skulle trække stikket ud, når de havde fredag og sådan noget. Pludselig var de kommet ind i den der. Og det gjorde vi mig for at pille af dem igen. At sige, i opgang og nedgang, der skal man altså kunne være der og være til rådighed. Ikke? Også, og det, vi er gladere nu for, at de ringer og spørger, om vi er med i et P1-debat eller deadline, end vi var i de der år. Men vi gjorde, hvad vi kunne for altid at gøre det alligevel, selvom vi ikke behøvede det. Jeg kender alle journalister herinde stort set. Altså, de helt nye gør jeg måske ikke, men altså, jeg kender alle efter alle de der år. Nogle af dem, ja faktisk rigtig mange af dem, har jeg også kendt, inden jeg kom på Christiansborg. Altså, hvor jeg var almindelig journalist på bladene og i aviserne, ikke også? Mange af dem har jeg rejst med og sådan noget, så det er altså tit underligt. Men man er nødt til at sige, at når vi er i den situation der, så vi kan godt have en hel masse small talk, som jeg så også ved, at det er ikke noget, de tager med. Altså, på den måde, de folk, som jeg kender rigtig godt, altså, som jeg har kendt i over 25 år, 30 år, ved jeg også, altså, der kan man godt sige et eller andet sådan, mellem sidebind til dem, hvor vi kender hinanden, ikke også? Og de er også flinke til at lade være med at citere mig, når jeg banner. Jeg er utrolig slem til at bande, og det vil piger ikke have. Så det ved de godt, altså det skal de ikke tage med, og det gør de heller ikke. Altså, på en måde kan man godt have sådan nogle små aftaler, ikke? Så, men altså selvfølgelig kan man da komme for tæt på, altså hvis man ligefrem går og bliver kærester med hinanden og sådan noget, så er det jo en helt ny situation, ikke? Og det går selvfølgelig ikke. Altså jeg mener, man er nødt til at have en vis distance, ikke? Men vi har da haft, altså når vi sidder for eksempel til årsmøderne, hvor pressen spiser med om aftenen og sådan noget, og vi lørdag aften, hvor vi får dejlig mad og hygger os og går rundt, og måske til klokken 2-3 om morgenen, ikke? Der har de jo højt til loftet, og det har vi også. Altså, der forstår de godt, at nu er manden, nu har fået for mig at drikke, nu interviewer jeg ham ikke lige om skattepolitikken, ikke? Altså, man kan godt tage de hensyn til hinanden, fordi de er også med, så at sige, i samme situation som os, ikke?
hvor man siger, nu er der så fest, ikke? Altså ligesom i snapsinge, efter gammel tradition, der fotograferer man ikke inden, ved du. Og det går helt tilbage fra den tid, hvor journalister og politikere sad og kævede den sammen, fordi det ville de ikke have så. Altså det var begge, det var så sådan nogle ting, men det synes jeg egentlig bare er at finde en arbejdsform, hvor der så måske pludselig kommer en ny journalist ind, som bliver sendt herind udefra, og som ikke nødvendigvis kender jargon, altså, men også de stilletigende aftaler. Og der kan lige pludselig opstå sådan et eller andet, hov, hvad foregik her? Hvor også presselogen herinde bliver sure på vedkommende, fordi han ødelægger systemet. Altså, det har jeg haft selv nogle eksempler på i tidens løb, altså hvor jeg virkelig følte, altså, at jamen, det var det allerførste valg, jeg gør det kort, men det var det allerførste valg, hvor der kom en ung journalist, som vi aldrig har set, for der ringede og spurgte, han må komme og dække. hvor travlt vi havde det. Vi var et ung parti der, vi ville gerne i avisen. Det var ekstra værd i øvrigt. Og så, da han kom herind, så interviewede han mig som pressechef. Jeg har været her et par år og sådan noget. Og Pia havde kultur lige overfor. Og så sagde han, kan vi ikke prøve at skildre et eller andet om, at nu er der gang i butikken? Men, jo, det kan vi da. Hvad vil du gerne have? Vi spørger, hvad vil du have? Ikke? Altså, jeg plejer at sige, at jeg gerne, hvis de har til at stå på hovedet og blive sæb, så gør jeg det. Altså, jeg er ligeglad. Hvis de har en idé med et eller andet, som de gerne vil, så gør vi det. Ja, men er der noget med, I spiser herinde, siger han. Ja, det gør vi. Kan Pia så ikke sidde og spise et eller andet? Så sagde han, så kan jeg godt spise. Kan du sidde og spise? Jamen, jeg har spist, sagde hun så. Det gider jeg ikke. Jo, men kan du ikke godt, siger han så til hende. Så fandt jeg ud, jeg havde nok en halv pizza, der lå her. Og den kunne hun så godt sidde og gnave i, ikke? Og du billede af det, og så skulle hun også, kan du ikke stå og pakke nogle plakater, siger de så til hende. Det gør hun jo aldrig. Hun er formand for partiet, hun skal ikke pakke det. Jo, det kunne hun godt. Vi er vant til at gøre sådan noget, ikke? Og næste dag i avisen, det var så kæmpe opslag med overskriften, så presseliderlig er Pia. Her sidder hun og tykker i en pizza, som slet ikke er hendes, men som er Søren Espersens. Og her pakker hun plakater, hvad hun aldrig gør, bare for at komme i avisen, ikke? Og det var ikke godt. Og det sjove det var, at han fik jo læst og påskrevet, ikke alene af mig, Ebbe Tossebrøn, men af alle kollegerne herinde. Fordi systemet er, at vi hjælper en. Jeg ved ikke, hvor mange gange jeg blev fotograferet foran Dannebrog. Altså, det skal jeg altid. Og så fred være med det. Altså, hvis der er en, der har en idé med det, Hvis jeg skal stå et eller andet sted ved et springvand, fordi der er noget med teksten, så gør jeg det. Altså, på den måde, så kommer vi hinanden i møde, journalister og politikere. Lene Espersen ligger sig sådan halv nøgen op på en køler på en bil. Kan du ikke huske historien? Der ligger hun jo heller ikke normalt, vel? Det er ikke meget bekendt i hvert fald. Men det gør hun, fordi de vil gerne have, de har en mening med det. Men hvis man begynder at misbruge det fra journalistisk side, så ødelægges systemet. Jan Kjærgaard er det sidste rigtig gode eksempel på et system, der er rigtig farligt at ødelægge, nemlig kildebeskyttelsessystemet. Hvor mange gange har jeg ikke givet historier til folk herinde, til journalister, og hvor jeg ikke er meget begejstret for, at nogen ved, at det kommer fra mig. Det behøver ikke nødvendigvis være vores egen parti, det kan være nogle andre partier eller regering, eller et eller andet, eller givet dem noget, som de måske ikke skulle have sådan noget endnu. Masser af gange. Og jeg føler mig ikke som en forbryder på grund af det. Det er bare måden at gøre det på. Og hvis det pludselig bliver til, at nu står der en avis, det var Søren Espersen, jeg fik det derfra, så er der ikke nogen, så er hele systemet ødelagt for journalisterne selv. Vi skal nok klare det, men for dem er det vemmeligt en katastrofe. Og derfor har pressekorps jo herinde, oven på det der Jan Kjærgaard, brugt en masse energi på at sige, det her, det er altså en enig svale. I kan stadigvæk stole på os. Men Jan får ikke historie fra flere. Det var jo også rejst. Ja, men altså, det dur ikke, det der. Altså, kildebeskyttelse, det lærte jeg også allerede som journalist. Det er simpelthen helligdom. Ikke? Og uanset hvor hamrende god en historie man har, så gør man ikke det. For hvis man gør det, så ødelægger man systemet. Ikke? De fleste herinde af journalister, de værdsætter et åbent system. Det er også, vi har endeløse diskussioner om det i præsidiet.
med presselogen. Fordi pressemæssigt er det her måske det åben, mest åbne sted i verden. Jeg har selv arbejdet som journalist i England. Der kunne man ikke bare sådan være rundt på gangen i Westminster. Vel? Der skal man have aftaler og blive ført ind og ført ud igen. Så hvis vi vil holde fast på det, og det vil vi, så er det også nødvendigt, at der er nogle uskrevne regler. Mm. Nogle uskrevne regler. For jeg synes ikke, man kan sådan noget, kan man ikke... Altså snapsting, det står på skrift. Der må ikke fotografere, det må stadigvæk i. I dag er det ligegyldigt, fordi der er ikke nogen, der drikker mere, som det var i gamle dage. Men jeg tror, jeg tror bare, det er vigtigt at have sådan noget, hvis vi vil bevare. Og der, det, som du siger, eller antyder, er det faktisk en balancegang med at finde, hvornår bliver man for indspist, og hvornår har man for mange uskrevne regler, og hvornår er der stadigvæk fri journalistik. Ja. Det er et helvedes til dilemma. Men det må hver enkelt jo arbejde med selv. Ja. Men man kan ikke stille det op i en... Nej. Nej, kan man ikke. Jamen, altså jeg kan sige, at Dansk Folkeparti har altid fra starten været nødsaget til at bruge medierne, fordi vi var så fattige fra starten. Vi kunne godt få råd til indimellem at indrykke en annonce dengang i starten. Men der var det under den forudsætning, den her annonce skal skabe debat. Vi skal gerne i tv på den, vi skal gerne i radioen på den, så nogen vil sige, at det var provokatorisk. Det har været vores måde til at gøre det på. Samtidig har vi så bevidst arbejdet så at sige, uden for sæsonen. Altså når partierne indtog på juleferie, så arbejdede vi. Og i sommerperioden, der har vi aldrig været accepteret, der var noget, der hed juli måned og så den agurketid. Så vi har bevidst styret efter de perioder, hvor de andre viste dovenskab.